At vi er i gang. Så vi ankommer til Hamburg. Vi ankommer til Hamburg, så bare. Ja, jeg ved, og nu vil vi vlogge til jer. Og se, hvad vi køber. Og hvad vi følg med, når vi køber. Stop! Skal der så? Så er det, hvor du griner så højt, du kan. Gå lidt, kom. Ja. 3-4-0. Åh, det er bedste. Hvad da? Hold op. Vores ride. Så tager vi lige riden over til Stoffeld. Sidste gang, der skulle jeg kun faste øje i børneafdelingen. Hvad? Var det? Nej, vi går. Sjov! Den er magt. Jeg skal enten have en hvid eller en sort, hvis jeg skal have noget. Kører du noget? Ja, måske en sweatshirt. Tøn med jorden. Hey, jeg fanger den kæmper. Ikke for den under 1000 euro nu, mand. Ja. Den er deroppe. Nej. Hvad må vi se, hvad du køber? Godmorgen. Og hvad? I don't know what else. Nu er vi på vej ned ad en gade, jeg ikke ved, hvad er. Men vi er på vej til at head over mod foodblogger. Beanie. Vi har en foodlogger, og vi kommer selvfølgelig også til at vlogge lidt ind i foodlogger. Og Markus Kofod, han har fået et kop. Han har købt en Stone Island trøje. Og Gulle her, han har også købt en Stone Island trøje. Og jeg kører jo Yeezys og alt muligt andet pis, når jeg kommer hjem. Faktisk er det sumt, jeg kommer hjem. Ja, så kører jeg Yeezys. Så det skal I glæde til. Jeg kører med min kammerat Christian. Shout out til ham. Han hedder Christian. En Stone Island trøje. Og Gulle her, han har også købt en Stone Island trøje. Og jeg kører jo Yeezys og alt muligt andet pis, når jeg kommer hjem. Faktisk er det sumt, jeg kommer hjem. Ja, så kører jeg Yeezys. Så det skal I glæde til. Jeg kører med min kammerat Christian. Shout out til ham. Han hedder Christian. Super. Så vlog good. The bank account. Så vlog good. Så sidder vi her i bussen. På vej hjem. Undskyld, vi ikke rigtig har bugget noget i Hamburg, men nu sidder vi. På vej hjem sammen med Gulle. Ja. Og sammen med ikke kendte Markus, som er ham her, og så kendte Markus, som er om bagved. Kendte Markus. Du kunne lige flytte dig i stedet for at stjæle alle rampelyset. Der sidder kendte Markus og føler dig. Hvor du stopper den? Har de også købt Yeezys forresten? For dem skal ud og hente i morgen, så kommer der selvfølgelig også lige en lille... ...flok om det. What's up everybody? Den er lidt længere tilbage. Hvad så alle sammen? Det her, det er en unboxing video, hvor I ser med på vores unboxing. Jeg lukker lige døren. Mark? Nu ser I, jeg har købt
i Hamburg. Vores shoppingtur på Hamburg. Ja, der har jeg købt nogle Air Force Ones. Special swish, swish. Oh. Som ser sådan her ud. Han har allerede lavet custom på dem. De jeg har lavet custom på dem her. Med to af de der på. De er voller nice. Så det er fandme Markus sko. De er fucking fede. Og som jeg sagde, så vil jeg købe et par Yeezy 700 med min kammerat, så det har jeg gjort. Og ja, vi har også vlogget en lille smule til vores YouTube-kanal, og der kommer selvfølgelig det på, som vi har vlogget. Og det kan godt være, at vi blander det sammen med nogle andre vlogs, så det ikke bliver en alt for lille vlog, for vi har ikke vlogget alt for meget. Men nu får I lov at se mine basser. Dem købte jeg til gengæld ikke i Hamburg, dem købte jeg lige da vi kom hjem fra Hamburg. Så aftalte jeg lige at mødes med ham der, min kammerat. Og det er nogle 700, altså. Og det må I, så må I selv vurdere kont. Jeg vil nok sige, det er en 8 eller 7,5 til med pil op eller sådan noget. Nok en 8 deromkring. De er i hvert fald fede. Jeg er glad for dem. Super. Yep. Hej allesammen. Nu er det en dag senere, vi er lige kommet hjem. Jeg sidder lige i sportstøj, fordi jeg lige været til sport. Men mig og Max, vi redigerer det hele sammen. Vi lægger det op, der er. Enten så er det lort, eller også så er det okay. Men vi lægger det i hvert fald op. Det kan godt være, at vi klipper det sammen med nogle andre clips. Eller, nu sidder jeg jo egentlig og snakker og siger, det finder jeg ud af, når den er på jo. Men ja, vi er kommet hjem nu.